I sengen på en gammel Toyota pickup truck sad vi med bøjet ryg. Vi havde fået til opgave at samle kadaverne i sektor 3 Alpha. Dens præcise placering, et sted i den sydligste region af Seoul. Alt lå i ruiner, og alle steder så ens ud, endeløse affald fra bygninger og huse. Butikker, motorveje og byggepladser. Beviset på, at det, der var en mægtig økonomisk supermagt, nu er blevet en fjern drøm, der engang skubbede konvolutten mod vildfarelse og hallucinationer. Det var tåbeligt overhovedet at overveje at genopbygge Seoul. De usæsonmæssige ændringer i vejret forårsaget af de radioaktive forurenende stoffer drænede langsomt energien fra alle levende væsener og ting, hvilket tabte deres styrke. Det var kun et spørgsmål om tid, før der ville være endnu en serie af tilsyneladende uendelige dødsfald og ødelæggelser. Selv med alt dette i udsigt, bemærkede næsten ingen i pick-up-pen noget ud over det sædvanlige ved det postnukleare miljø. Vores chauffør råbte